Herinde bagved lå den ældste by. Her gik befæstningen langs med torvet, det der i dag er torvet, og drejede opad Vestergade bag ved mig. Og den lille by lå så herinde. Herude var strandengene, som skrånede ned mod vandet, og kysten lå et stykke nede lige efter torvet hernede. Og her har der været sumpet og fyldt med siv, og herude har dyrene græsset, de dyr, som kom inden for byen bag os. I 1140'erne kæmpede 3 kongsemner om magten i Danmark. Det var Svend, Knud og Valdemar. Det ender med, at Valdemar vinder, og han gør så det, at han giver byen København til sin fosterbror Absalon. Absalon lægger en stor borg uden for den lille by, der lå derinde bagved i Lædal bag holmene. Og her bygger han så sin store, flotte borg,